Den her sang, den går ud til Karin, vores historielærer og kreative fremlæggelser. Den handler om ham med Christian 18. og den danske demokratisering. Jo, Christian han var cool, for han var old school. Christian den 18. gik ind for enevælde med folket. De tænkte, det må sgu da være en fælde. Liberalisterne gav den op for demokrati, for det giver samfundet bedre harmoni. Danmark var delt i blokke, tyskere, nordmænd og andre flokke. Sproget var diffust og kongen ligeglad, så længe de ham tilbad. Christian gav ikke en fuck for liberalister, altså veluddannet erhvervsfolk. Ejerister. Bønderne var loyale over for Christian den royale. Bønderne vil have lovindførelser, der ikke passer Christians fornøjelser. Han afviser underskriftindsamlinger og siger forbudt med folkesamlinger. Ja, så fuck nu den ene vælge. Den kan en egner smelter ikke engang sælge. Ja, jo. Er I med? Hallo, der blev sagt. Er I med? Jo. Er I med? Ja. Ja, så fuck nu den ene vælge. Den kan en egner smelter ikke engang sælge. Yeah, ser du her? Christian har gang i det rene alfonseri. Han har ingen sympati for dem, der vil have demokrati. Han ser det som det rent skænderi. Men samfundet er i desharmoni. Danmark ligner et klædmaleri. Ja, så fuck nu den ene vælge. Den kan en egner smelter ikke engang sælge. Jo, der er ikke mere dagdrømmeri. Folket har energi. Bønderne tager de liberales parti. Nu er der sgu oprør i gaderne, ikke mere med at gemme sig i laderne. Christian den 18. blev nu færdig som regent. Det danske samfunds nye fragment. Yeah, ser du her? Danmark fik ændret tonen. Christian var nu færdig efter 9 år på tronen. Det endte som med demokratiets kald udløste enevældens fald. Yeah, det danske demokratis gennembrud. Jo. Giv den op for folkestemninger og rettigheder og alt det der.